Tænk dig, kongen for byer, Åle. Ja, du hører det rigtigt. I hans hovedstad blev latter en forbrydelse, og vitser en grund til henrettelse. Hver morgen blev slottet et helvede. Vitser, fnising, smil, alt blev straffet. Folk gemte se for ikke dø af monarkens raseri. Slottet hans var som fængsler. Guld glinser, men frygt i hvert hjørne, og indbyggerne begyndte at gøre oprør. Hemmelige latterklubber, skjulte møder i kældere, der man kunne le som om i morgen aldrig kom. De organiserede latterkabringer, klædte se ud som klovner og viskede vitser over slotsmurene. Selv hoffet lyttede i skjul for ikke havne i kongens miskund. Ironien var, at disse hemmelige mødene skabte de første satiriske karikaturerne af kongen. Hans ansigt spredte se over hele byen, til trods for loven. Latter blev et våben mod magten selv. Til slut døde kongen, og byen pustede lettet ud. Men legenden blev igen. Hovedstaden kunne ikke kaldes tryg, så længe han levede. Og folk visker fortsat om, hvordan latteren besejrede tyrannen.